Nu er der snart ved at være 10. Hvordan har næverne ikke godt? Du er nervøs? Hvorfor? Jeg har aldrig været på en scene før. Du har aldrig været på en scene før? Så jeg har aldrig scene skrækket. Altså som I aldrig? Aldrig nogensinde. I need to take back the light inside you stole. You're a criminal. And you still like your... Hvad skal du optræde med i dag? Jeg skal synge. Hvad skal du synge for? Jeg skal synge Halleluja. Sådan. Okay. Det er mit yndlingsnummer. Er du klar? Hvordan har du det? Altså, jeg har været meget nervøs. Eller jeg var ikke nervøs, men da vi var 10 km fra København, der blev jeg rigtig nervøs. Det skal du ikke være. Vi er søde mennesker. Værsgo. When it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the path of key, composing hallelujah. Jeg synes ikke, det gik så godt. Det ved du også godt selv. Ja. Og det er der ingen skid at gøre ved. Jeg følte måske, at dine nerver skinnede alt for meget igennem i din vokal. Du skal lige vente et par år, så jeg kan ikke sende dig videre. Det kan ikke noget gøre, altså. Jeg kan ikke gøre andet og øve mig og blive bedre, og så måske vende tilbage en dag. Det er jo rigtigt, det de har sagt. Hvis du vil se flere vidunderlige klip fra Danmark har Talent, så følg os på vores YouTube-kanal. Eller find os på Instagram eller Facebook. Ha' en god dag.